var du? Skal du med på eventyr? Viggo, jeg læser. Det er jo være, vi finder en guldskat med guld og kager. Du skal med. Du læser hele tiden. Kom nu væk. Du er så kedelig. Så får du bare ikke prinsessen. Jeg overlever nok, Viggo. Kan du gå ind og lege et andet sted, Viggo? Brutus, jeg kroner dig nu til ridder af Mexico. Hej, dreng. Hej, smukke prinsesse. Jeg står til din tjeneste. Leger I? Nej. Han leger. Har I husket, hvilken dag det er i dag? Tirsdag? Ej, din torsdag lørdag. Ja, men jeg mente nu mere, det er min fødselsdag. Nå, og du holder fest i aften. Ja, så vi ses senere. Og tak. Det var mig, hun snakkede til. Viggo må da godt komme med. Han kan desværre ikke, min elskede lillebror. Hvorfor ikke det? Du kan ikke tage med til den fest, din forhudlede torsk. Hvorfor ikke? Har du en gave? Kan I ikke være med på det? Nej. Har du blevet smidt ud? Hvad? Skal du på lossepladsen, siden du sidder her ved skraldespanden? Nej. Nej. Nå, jeg tror, du skal på lossepladsen. Nej, Så skal du. slip mig. Jeg driller dig bare, kammerat. Men det er ikke nogen spøj, at jeg ikke kan komme med til Julias fødselsdag. Kan du ikke? Nej. Jeg har ikke nogen gave. Det kan være lige meget. Jamen, så må du sgu tage dig sammen. Husk, intet i denne verden, man virkelig vil have, kommer let. Det forstår jeg ikke. Bare husk, at de bedste gaver, det er dem, der virkelig er ens selv. Du, den kasse der, måske kunne du bruge den til noget. Brutus, nu har jeg en gave. Så du vil give hende en kasse? De bedste gaver er dem, der virkelig er en selv. Har du spist søm eller andet? Du skal bare lukke kassen. Hej. Hvor har du gjort det, Viggo? Hallo! Hvad laver I?
Han kom nok lige om lidt. Han blev lidt forsinket. Men jeg har den her til dig. Tak. Han har verdens sjoveste lillebror. Hej, kammerat. Er du ude at sejle? Hey, skal vi ikke lade flaskehalsen pege på? Det skulle kun for pattebørn sådan noget. Hvorfor er du så sur? Du behøver ikke være med. Det vil jeg da heller ikke. Hvem er du egentlig? Kalle. Men alle kalder mig 2 pølser med det hele. Selvom jeg er pissetræt af pølser. Men plejer du ikke at være skraldemand? Jo, det er jeg om morgenen. Og resten af dagen, der er jeg søvlk. Hvad med dig? Jeg hedder Viggo, og jeg rider hele døgnet rundt. Skal du til Mexico? Det er godt nok et stykke vej. Især sådan en skrøbelig fartøj som det der. Jeg vil ikke til Mexico. Jeg vil til fødselsdag. Nå ja. Ja, det er også rigtigt, det. Men det kan være lige meget. Jeg når alligevel aldrig derhen. Sig ikke det. Det er, som jeg plejer at sige, tro på det, du holder på, og hold på det, du tror på. Yes! Hvad sagde jeg, hva'? Ja, jamen, så bliver det jo 2 pølser med det hele også i dag. Hvad laver du? Sagde du ikke, hold på det, du tror på, og tro på det, du holder på? Ja. Nu er jeg kammerat. Det gælder ikke for en gammel mand som mig. Men er du jo en rigtig ridder. Brutus, han skal få betalt. Den røvkrabat. Tror du virkelig, den er til mig? Ja. Viggo! Tillykke. Jeg står til din tjeneste. Tak, ridder Viggo. Jamen, hvordan? Det er som jeg altid har sagt. Tro på det, du holder på, og hold på det, du tror på.